Sit op. Ej. Come on. Duk, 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 duk. Ah, se hvor fin den er. Ej, så klør den sig. Ej, hvor er de søde. Ja, det er en odder. Ej, se dens tænder. Hap, hap, hap. Ej, så strækker den sig ligesom Maggie. Jeg skal lige have is godt rundt her. Så må du lige flytte dig, brormand. Ja, den gør sig selv ren. Ligesom en kat. Hvorfor skulle du skubbe til mig? Jeg sov lige så godt. Nice. Nice. Se. Hey, hvad laver I? Hold da, forstyrrer os. I lå lige så godt. Hey, jeg så mig lige. Yes. Skal lige gå på den anden side? Det er godt nok så. Giver du et kys, Morten? De har så cheekpins, og de bare kan तुम्हारे इंटर काम करवाना Tilkommet til, at du klarer begge dele. So in these mangroves, they are very determined by the tides. So if the tide comes in, it gets high water, it gets more salty from the sea, and vice versa. Man har gjort det, at udvikle en ret særlig teknik til at skaffe et støde på. Og det er altså det, jeg skal til at vise med de her fårekyllinger, jeg har taget med. Fordi det er sådan, at når det bliver meget lavvande herinde i de områder, de